Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der skal jeg vise jer, hvordan det ville være, hvis mig og Naja byttede kroppe. Hvordan min dag så ville være, hvis jeg var Naja. Så ja, vi kommer til at følge mig en dag, og så skal vi se, hvordan det forløber mig. Vi kender alle det med at vågne med et sæt. Og så opdage, at du ikke er i din egen seng. Nu er du sikkert kommet til det stadie, hvor du rejser dig op af sengen og tænker, hvad fanden sker der her? Men hvad kan man egentlig gøre i den her situation? Jeg ved med, at lige nu der tænker du sikkert... Og det kan godt være chokerende til at starte med, at du har skiftet krop med en anden en. Men lige pludselig, så tænker du... Fuck det. Og ja, du fortsætter dit liv. Du lever dig ind i det. Du lader som om du er personen. Du bliver til personen. Men af min egen erfaring, så vil jeg nok sige, at jeg ikke kunne lide det. Og for én stjerne, det er, jeg er sgu ikke lige vild med at vågne op i en anden krop. Helt magisk, det er... Lille Ole med paraplyen. Det er sgu ikke lige mig. Men anyway, på et eller andet tidspunkt, der er det bare nok. Du kan simpelthen ikke mere. Det er alt for meget. Du bliver fuldstændig kørt rundt op i dit hoved. Og så vågner du og finder ud af, at det var en drøm, og det hele var lige meget. Så tak fordi I så den her video. Skal lige se om den filmer? Ja, det gør den. Tak fordi I så den her video. Det betyder rigtig meget for mig. Bla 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 bla. Whatever. Giv mig nogle likes og nogle subscribers. Jeg håber, I kunne lide den. Smid et like, hvis jeg skal måske... ja, det ved jeg sgu ikke. Jeg er lidt ked af, at videoen blev lidt kort, men den var lidt længere, da jeg filmede. Og så da jeg redigerede den, så tænkte jeg bare... Oh, oh shit, what the fuck? Så var den bare mere kort. Whatever. Dyrk mine flips.